Velkommen tilbage til en ny video her på vores kanal, vores tredje video. Som I kunne se, så sluttede vores sidste video ret uheldigt, hvor vi bliver afvist ved grænsen. Så nu prøver vi at se, om vi har noget bedre held med, at vi skipper bare lære os, så tager vi bare direkte til Thailand. Ja, så vi har forlænget vores rejse her i Vietnam. Vi tager lidt længere sydpå. Vi er på stationen lige nu og skal fange et tog mod Da Nang. Og så er vi der i 3 nætter og tager lige ned til Hoi An en dag eller 2. En dagstur der. Og så flyver vi den 11. til Bangkok. Så følg med. Så blev det en ny dag. Vi landede her i Da Nang. Vi havde en rigtig lang togtur i går. Fik ikke rigtig noget søvn i toget, så vi har sovet længe i dag. Ja, vi landede klokken 2 på hotellet her i Da Nang. Og nu, efter at have sovet længe, der er vi på vej til Hoi An. Vi skal op og have et skræddersyet jakkesæt. Ja, og vi har snakket om, at det kunne være mega fedt at få lavet, og det her det skulle være stedet at få det lavet. Så vi er meget spændte på at komme hen og se, hvordan det er. Vi skal måske prøve nogle jakkesæt på. Og Så det er en lidt lang køretur, en times kørsel, men det er alligevel regnvejr, så måske fint dag at få det gjort. Ja, og vi glæder os bare til at se. Meget spændte. Okay? Så er vi kommet her til Adong Silk. Det skulle være stedet, hvor man skal få skræddersyet sin jakkesæt, så nu går vi ind og tjekker det ud. Det første step er nu færdiggjort. Vi har fået valgt ting og sager, de små detaljer, som vi godt kunne tænke os. Ja, så det der skal ske nu, det er, at næste 2 dage, så syr de vores jakkesæt. Vi gider ikke røge for meget, men I kan se, hvad det er, vi har fået lavet om 2 dage. Sandens team, vi er nu tilbage i Hoi An, hvor vi for 2 dage siden stod derinde og startede vores skræddersyede jakkesæt. Vi er så spændte. Jeg tror, vi kunne nærmest ikke falde i søvn i går. Det bliver så fedt at se, hvordan det ser ud, ikke? Men heldigvis, hvis man er lidt usikker og utilfreds, så kan man jo godt få den rettet til, ikke? Ja, nu skal vi bare lige ind, så skal vi lige prøve det, som de har lavet de sidste dage, og så kan vi så ligesom lave de sidste sådan, små detaljer om, hvis der er noget, man måske gerne vil have. Men det er ikke fordi, vi har hele dagen, fordi vi skal også lige nå et fly i aften kl. 23 år, men vi skal også lige... Men lad os komme ind og se på det. Så er vi tilbage igen. Der er lige gået et par timer. De er lige i gang med at færdiggøre de sidste detaljer ved at sy knapperne på, og så skal vi bare prøve tøjet. Nu har vi lige snakket med Susan her. Hun har arbejdet her i 10 år. Det er hende, der har skræddersyet vores jakkesæt. Hvad var det, vi skulle se? Vi skal se der, hvor de laver fabrics eller sådan. Ja, vi går lige med. Vi bliver lige med. So, can you explain the steps from start to finish making these suits? Yes, so if you want to make in the suit, so we have you choose the material, take your measurement, and tailor we will cut the jacket. Yeah. Yeah. So he will see the bodies on your picture. He sent already, and he will look for the shoulder and the body. Yes, and he will cut. So this is the next step, the sewing. Next for he will sewing for the lining inside and outside together. Okay. And we use half canvas inside. And finish one, he will iron. Example for the best like us, he will iron. Just the final touch. Yeah. Så sidste step er, når de har lavet alt det, vil jeg skåre materialet ud og syde det sammen. Så syr de lige knappene på, man får lige lov at vælge ud fra nogle forskellige muligheder. Og så syr de det på her, og så sidst så bliver materialet tjekket igennem, at alt er som det skal være. Som jeg sagde før, så det sidste er, de syr knapperne på, men bagefter så er der så står også hende her så også lige og tjekker alle jakkerne igennem. Og hun ved lige præcis, som for hun har gjort det her mange år, og hun kigger efter fejl, og at der er noget som helst, som der ikke er sådan, det skal være. Det er så det færdige produkt, det her. Efter 2,5 dag oppe i hvad det hedder, oppe i factory, så ja, man kan ikke brokke sig vel. Det er meget lidt. Så der er sket et lille spring siden sidste gang vi så os, der var vi i skrædderbutikken.
der havde vi fået vores tøj. Der var lige nogle ændringer, der var nogle bukser, der skulle strammes. Skidt pyt. Men nu er vi i flyet på vej til Thailand. Så I kan bare få lov at følge med, når vi forhåbentlig laver nogle flere videoer i Thailand. Vi er meget spændte på at komme derhen og vi skal være der i 19 dage. Ja, godt og vel. Men i hvert fald, så husk at like og subscribe. Og ja, så kan I bare følge med i alle fremtidens fede videoer på her på kanalen.